Spil bolden, Lorik. Spil sammen, Lorik. Kom, Lorik. Så Christian. Christian, kom. Opstå. Ind i spil. Nu kommer de. Magnus, bare lige der, Magnus. Lige der, Magnus, bare stop der. Stop, Magnus. Magnus, bare stop der. Og I dækker en rød igen, Lorik. Lorik, du må dække en rød. Hold øje med bolden. Kom den vej, Christian. Kom op og giv bolden. Kom igen, Christian. Op igen, Christian. Det er den vej, du skal. Du skruer derop. Spil bolden. Spil de andre. Hey, over i den anden side, Lorik. Indkast. Indspark. Tak fri, Magnus. Magnus, længere frem. Spil bolden, Lorik. Spil bolden. Sådan der, ja. Spil igen, Christian. Spil Lorik. Lorik her. Spil Lorik. Kom med, Magnus. Kom på, Lorik. Spil, Lorik. Kom med. Op igen. Så Christian efter bolden. Tak sammen. Det er rødt, der har endelig. Stå så lige. Hold med bolden. Hold da op. Målspark. Christian, kom ud en gang. Christian, kom. Christian, kom ud. Skifter lige. Så du skifter. Kom. Christian, kom ud til mig. Spil sammen, der. Sådan, ja. Spil bolden igen. Spil bolden, Lukas. Igen, Lukas. Sådan der, ja. Og der er målspark til ro. Fri, Magnus og Lukas, der kan spille jer. Se, sådan der, ja. Godt, Lorik. Godt, ja. Spil Lorik. Så bare kom fremad, Lorik. Kom. Tak fri. Lorik her igen. Hvor længe er de spiller? Magnus, træk lidt bagud, så jeg kan spille der. Kom bare, Lukas og Magnus. Kom med, Lukas. Det er muligt. Spil bolden, Lukas, ind i de andre. Gør det ikke på bolden. Sådan her, ja, det er godt. Magnus, med ham. Tak fri, Magnus. Tak fri. Jeg skal på, Lorik. Tak fri. Det var synd, Kom med, Lukas, igen i mål. Lukas, bare stop. En af jer bare har mål. Lige hjem. Godt, Lukas, spil. Hold øje med målet, Inger. Magnus, hold øje med målet. Klar til at gå ind igen, Christian. Klar igen.
Magnus. Magnus, der kommer lidt fremad. Magnus. Hjem, Lukas, hjem. Det er godt spillet. Og hjørne. Og hjørne. Det er vist ikke noget. Det er godt nok. Stop. Kom med. Kom Lukas. Stop den. Hold ned her. Lukas. Tak sammen. Lukas, hjem i målet, Lukas. Og vi dækker. Magnus og Lorik. Magnus og Lorik kan også kigge på bolden. Magnus. Sådan der. Afsted, Lorik. Lukas. Kør. To i sammen. Lukas, det kan jo ikke få noget. Har vi ikke gerne selv? Den bold fremad. Det er farligt, det der. Du bliver nødt til at spille bolden, ikke også? Du kan ikke gribe sig ind hele tiden. Du bliver nødt til at spille. Andre skal trække fri fra ham. Kom Lukas og Magnus, træk ud siden, Lukas, ud siden. Lukas, ud siden. Arbejde med. Magnus, spil den røde. Magnus, Lorik, op og dæk den røde deroppe.
vej. Ja, vi stopper på begge baner. Tak for kampen. Kom her, Henrik. Tak for kampen. Kommer her.